Hej og velkommen til den her video. I dag så er det bare at lege med sne, som jeg fik af adventsgave. Og så lige om lidt, så skal vi ud og hente juletræ, så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Og Sofia, det er dejligt, du er glad for din adventsgave. Hvornår skal du have de der spænde ud, så du har fået krøller? Nå, ej, dem har jeg helt glemt. Men det bestemmer man jo selv. Men nu rammer jeg også på det sæbe, så derfor skal man lige lade... Sæbe? Ja, det skal man. Ja, nej, man behøver ikke, men... Det gør jeg lidt bedre. Hvem har du lært den opskrift af? Okay. Ja, men du kan også lave krøller, det ved jeg. Og nu er du ved at lege med din adventsgave her. Prøv at se, det ligner faktisk lidt slim, men så heller ikke helt. Jeg har prøvet lige at røre ved det, men det mærkede ikke helt som slim endnu. Nå. Jeg skal bare lige mixe noget mere, tror jeg. Okay. Jeg var lidt i tvivl, fordi der stod ikke, at man skulle hælde alt det her pulver i eller ikke, men jeg hældte det hele i. Spændende at se, hvad det bliver til. Og så stod der, at man skulle hælde vand til sådan en streg, det var her. Men jeg gjorde det samme. Jeg kom til at hælde op, helt op til den her streg, og så hældte jeg bare lidt ud, og så landede den præcis på den streg, jeg skulle lande den til. Nej, okay. Ja, jeg er ikke så egentlig bare lidt ud. Jeg håber, det lykkedes dig at lave slip. Og prøv her. Nu bliver det bedre. Okay, skal vi ikke prøve at tage den op? Jo, lad os se, om det bliver. Ej, lidt og ikke helt. Prøv den her. Ja, okay, den er stadigvæk lidt klister, men jeg skal bare lige tage den ned. Det mangler lige lidt mere, ikke? Ja, lidt mere. Men der står heller ikke, hvor mange minutter, man skal gøre det i, så gør det bare... Det ligner sådan en piskeris. Ja. Eller, ja, det kan godt være, der står det, fordi jeg gider ikke læse det. Jeg kigger bare på billederne. Ja, så spørger lige mig eller far. Ja, men jeg tror, jeg gør det rigtigt. Håber jeg i hvert fald. Hjælp dig med det, ikke? Ja. Men det ser spændende ud. Men så vil jeg til. Ja. Om ikke så længe, så skal vi ud og finde et juletræ. Lige. Mor, ja? Jeg er klar til at se. Er det? Ja, det er bare lidt klister med. Jeg skal bare lige tage det væk fra den her ting. Ej, hvor dejligt, Sofia. Ja, den er bare lidt klister. Så du skulle bare røre lidt længere? Ja. Tid? Mhm. Ja, og så skal du røre det 2 minutter mere. Nå. Eller et. Spændende. Det ser meget nemt ud her på billedet, ikke? Ja. Nå, hvad siger Carla? Ej, hun sidder med den bamse, Sofia. Sofia har jo syet bamsen. Den her bamse Brian kom til at komme med græslåmaskinen. Det er den eneste legetøj, Carla elsker. Og så har Sofia lavet en... Nej, Sofia syede den sammen og givet den en ny arm. Hør du sød, var den ikke helt kreciperet, den er ligge under græslåmaskinen? Jo, men jeg har også vasket den. Hør du sød, Sofia. Og jeg lover jer for, hvis nogen af de andre hunde tager bamsen... Carla! Tænk, hvis de andre tager en bamse, så bliver hun sur. Værner du om din bams? Ej, Mila, du skal ikke tage Carlas bams. Åh, ja? Åh, hvad så? I må ikke tage Carlas bams. Tro, Carla passer på bamsen. Prøv at se, Mila, hun... Ja? Ej, hvad ser det? Jeg zoomer lige. Ej, der var lidt kister, men jeg skal bare lige dreje lidt med det. Ser det godt ud, Sofia? Og de her er virkelig sjovt trukket ned, de der firkanter. Det er godt, du er glad for det. Hvad så, hundebasse? Mors Karle. Der er ikke nogen, der må tage bamsen. Og hvis jeg prøver at tage den, ikke, så bliver det sur. Ja. Jeg tror heller ikke, Milla og Fluffy skal tage den. De er godt nok i legehumør, hundene. Hvad, Malle? Ej, du skal nok ikke tage den. Ej, prøv at se, om du kan tage den, Malle. Malle tager bamsen. Ej. Malle tager bamsen. Så tror jeg, hun bliver sur. De andre skal i hvert fald ikke tage den. Så bliver... nu løber Carla. Åh, tager de din bamse. Det er det eneste legetøj, Carla elsker. Hun har haft det her 4 år, og så er det bedst, eller hvad? Og hvor mange år er hun? Er hun ikke 6, eller?
4-3 år. Jo, men den bams, jeg lover jer, der er ikke nogen, der må tage Carlas bams. Ej, Malle, du er modig. Gider du, Malle? Bider den dig? Carla går til Malle. Tja, og til Malle. Må jeg få bamsen? Ej, hun bliver virkelig sur. Jeg skal altså ikke have taget den bamse. Og så går hun. Åh. Ej, Malle. Du er altså modig. Åh. Tag Malle bamsen. Hvad tager Malle bamsen? Åh, det er sådan nogle dejlige hunde, vi har. Det er Fluffy, Milla og Carla, som I også ser på alt vores merch. Der er de også på, hundebasserne. De er også en stor del af vores liv. Ja, ja, en stor del af vores liv, ikke? Det er en stor del af vores liv. Jeg vil bare lige ret på din dragt, så ikke du fryser. Du har klædt bamsen, Carla. Du har taget bamsen, inden de andre tager din bamse. Nu bliver det sjældent på dig, Malle. Jeg tror ikke, at det er med dig. Tag bamsen. Tag bamsen. Ej, hun bliver sur, Malle. Carla, Malle, tag bamsen. Milla tog bamsen. Carla. Milla tog bamsen. Oh my god. Carla, hun kan ikke holde op. Nej, hun må ikke ødelægge den. Okay, tag den, Malle. Tag den. Malle, få færdig bamsen. Milla kan faktisk godt ødelægge den. Milla. Kommer til mor. Vi passer på bamsen. Den blev ødelagt. Nej. Tænk, at du kunne finde noget at sy den, Sofia. Den er ikke syet så godt, fordi jeg er ikke så god til at syge. Jeg synes, du er så god. Nå, Sofia. Hva? Vi skal da lige se, hvordan det går med din slimfabrik her. Det kan faktisk meget godt. Prøv at se, den er allerede blevet til slim. Ej, ser der nogen lyde? Ja, tror jeg. Var der nogen, der pruttede? Nej. Hvad? Det er den her. Det er rigtig gode. Nå, okay. Ej, det er sjovt. Det ser sjovt ud. Hvad er det, du har puttet du ind i? Du er nu. Nej, det ved vi, Malle. Jeg skider ikke. Det er gang med. Det ved vi, Malle. Altså, du gør i hvert fald. Ja, jeg kan godt slippe en lille vind en gang med dem, ikke? Især når far er der. Nå, Sofia, hvad er der inde i, siger du? Jamen, der er slim på den der, så jeg slipper på min. Okay. Der er, ja, der er slim. Så ser jeg mig prøve den. Eller er den fedtet? Den er ikke så fedtet. Det er meget sjovt, hva' Sofia? Ja. Prøv at se, så har man sådan en fytte til den. Det synes jeg er meget sjovt. Ja. Hvornår er det, vi skal ud til det der og finde juletræ? Det skal man, når far er klar. Jeg glæder mig rigtig meget. Hvad skal du bruge de ekstra krus til? Nå, så kan du gemme slimene, du laver. Hørte du det? Ej. Malle, prøv at høre, hvad Sofia prutter herovre. Nej, jeg gør ikke. Og så skal vi bare lige have sådan her på. Så kan du lave sådan en slimfabrik og skrive, hvad det hedder. Og det er meget sejt. Det er altså meget sejt. Det er da lige sagen, var Sofia? Ej, jeg ødelagde en. Lidt. Det sker der ikke noget ved. Du kan også kigge på billedet her, hvordan de har gjort det. Nå, ej, skulle man sætte den på der? Ja, men du gør bare, som du vil. Du behøver ikke gøre det helt, ligesom de har gjort det. Ja, nej, men det vil jeg gerne. Gør det sådan der. Ja. Nej, det er sejt. Lad os prøve. Der. Ja. Skal vi ikke lige lave en ny imens? Jo. Ja, den er lidt fedt med alt det der. Det er virkelig... Virkelig smart, skal jeg. Ja, det er også. Kan du ikke kalde, når du har lavet den? Jo. Ja. Nu laver jeg en grøn blusemand. Ej!
Det er sjovt, ikke? At sidde og mixe ting sammen. Prøv at se, så man skal egentlig bare hælde alt det her pulver i, og så hælder man vand i op til sådan en streg, der er. Ja, men ikke så er det meget nemt. Der, men sådan, der, som det ringer med. Så er det egentlig meget nemt. Ja. Men man skal nok lige, hvis man ikke ved, hvad det er, ligesom mig, så skal, altså jo, jeg har set det inde på TikTok, ikke også? Så skal man, så er der sådan en procesvinding, som man bare lige kan kigge efter. Ja. Vi glæder os også til at se, når du tager det ud af håret. Nå ja, det er. Du har fået krøller. Så hælder vi bare lige lidt vand i, op til stregen. Ej, what? Det ser, det ligner sådan en grøn pussemand. Gør det? Nå, ja, kan du ikke se det? Jo. Nå, så inden vi mixer det, så hælder vi bare lige de der ting, vi skal have i. Jeg tænker godt, jeg vil have nogle stjerner i. Ej, oh my god, kom nu. Ved I hvad, jeg tager så bare mange for mig, fordi så bliver det nemt. Nemmere hedder det. Der. Åh ja, nu får du da stjerner i din slim, hva? Ja. Hold da op. Og så tænker jeg, at vi tager nogle af de her i. Ja. Ej. Jeg kan tage alt med alle. Ja. Nå, det er fint. Må så kom der i hvert fald noget. Må jeg den her til? Jeg tager på den ned i der, så kan man nemmere hælde den ned. Åh, okay. Ja, man skal lige finde ud af det, ikke? Ja, og jeg tænker bare lige, at jeg hælder nogle flere i, så. Nå, så du ikke kommer til at hælde hele posen i, så er der sådan en lille trakt. Ej, det er da smart. Rigtig godt fundet på. Men der var ikke nogen dernede. Nå. Hej, skat. Hej. Sofia er så glad for sit slimværksted. Så det var altså en god gave, vi gav ham. Tænk, hvis der fandtes sådan noget, da vi var børn, hva'? Ja, men det gjorde der nok også. Ja, det gjorde der faktisk. Jeg kan huske, jeg havde... Jeg sådan, synes, jeg kunne huske noget slim. Jeg havde sådan en skraldespand med sådan noget grønt. Ja, jeg husker altså også, der var et eller andet, ja, der lignede bussemænd eller et eller andet. Også noget med laver i. Ja, men det var ikke noget, man selv kunne lave. Nej, men der var noget med laver i også. Ja, det der så sådan lidt klamt ud, ikke? Jo. Ja. Så er sådan her. Men de er forskellige. Så tager vi så lidt hvid og pink. Og så tager vi de to sidste. Så tager vi de her to. Ej, vi kan godt lige tage en til. Så en her. Ja. Så skal du bare røre det sammen. Ja, så tager vi den her igen. Og så tager vi den bare lige på. Og så mixer vi. Ja, hvad skal det mixe i lidt tid? Hvad siger du? Er det ikke nu kun der er 13 dage til juleaften? Jo. Hvordan går det? Det ser meget slimrigt ud. Det er også... Total slime. Ja. Nå, Sofia, hvordan står det til altså, i slimfabrikken? Den anden, den der med det grønne, den gik galt, fordi jeg tænkte... hvis nu jeg prøver at mix to sammen, ja. Og det gik jo ikke, fordi ja, så blev den helt hård til sidst, og så kunne jeg ikke, så den smed jeg ud. Nå. Og så nu prøver jeg at lave en ny, hvor jeg ikke har mixet den. Ja, okay. Det er en flot her. Ja. Nu vil Sofia gerne vise jer, hun har lavet krøller på sig selv. Jeg ved ikke, om det virker, fordi det virker ikke altid. Og da, hvad du rullet det op med? Toiletpapir. Toiletpapir? Nå. Ej, oh my god. Det var meningen, man skulle. Jeg tror også, der er lidt koldt. Det er meningen, ej, det virker ikke, fordi det er meningen, at man skal tage den fra siden, men det kan jeg ikke. Må du være, jeg har set, før du har gjort det, sammen med Holly, hvor der faktisk er kommet lidt krøl. Jo, Sofia. Det krøller lidt. Må jeg se dig? Det gør det, altså. Wow, det krøller lidt. Ja. Det gør det, nej. Nå, det var meget sjovt fundet på, Sofia. Ja. Men nu tror jeg, vi slutter videoen af. Vi skal have en juletræ, og... Så der er ikke lige mere fra Sofias slimfabrik i dag. Se med på næste video med slimfabrikken. Hvad sagde du? Se med på næste video med slimfabrikken. Ja, det kan være, vi laver en på et andet tidspunkt. Tak fordi I så med. Hej. Husk at abonnere.